cat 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 tun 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 ko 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 rev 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 frø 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 hest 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 løve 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 mus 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 svin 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 kanin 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 cat cat hun hun ko ko rev rev frø frø hest hest løve løve mus mus svin svin kanin kanin klasseværelse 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 bestil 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 ur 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 skrivebord skrivebord skrivebord
skrivebord, dør, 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 etage, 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 blomst, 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 vind, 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 lektie, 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 krit, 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 klasseværelse, klasseværelse, bestil, bestil, ur, ur, skrivebord, skrivebord, dør, dør, etage, etage, blomst, blomst, vind, vind, lektie, lektie, krit, krit, studerende, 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 stol, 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 læme, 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 hånd, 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 ben, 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 fod, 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 ansigt, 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 oi, oi,
Øj. Øj. Næse. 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 Mund. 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 Studerende. Studerende. Stol. Stol. Læme. Læme. Hånd. Hånd. Ben. Ben. Fod. Fod. Ansigt. Ansigt. Øje. Øje. Næse. Næse. Mund. Mund. Hals. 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 Mad. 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 Bøf. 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 Brød. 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 Slik. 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 Kylling. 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 Æg. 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 Fisk. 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 Kartoffel. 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 Ris. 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 Hals. Hals. Mad. Mad. Bøf.
Bøf. Brød. Brød. Slik. Slik. Kylling. Kylling. Æg. Æg. Fisk. Fisk. Kartoffel. Kartoffel. Ris. Ris. Sukker. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Åben. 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 Tæt. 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 Komme. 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 Gå. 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 Se. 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 Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Lyt. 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 Sukker. Sukker. Vand. Vand. Mælk. Mælk. Åben. Åben. Tæt. Tæt. Komme. Komme. Gå. Gå. Se. Se. Holde øje. Holde øje. Lyt. Lyt.
Sige. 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 Fortælle. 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 Sæde. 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 Stå. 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 Begynde. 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 Opkald. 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 Gør. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Blæv. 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 Terninger. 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 Sige. Sige. Fortælle. Fortælle. Sæde. Sæde. Stå. Stå. Begynde. Begynde. Opkald. Opkald. Gør. Gør. Vær godt. Vær godt. Blæv. Blæv. Terninger. Terninger. Koe. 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 Bage. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Et hår. Et hår. Et
Tro. Købe. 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 Løb. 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 Hoppe. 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 Dans. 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 Spille. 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 Fangst. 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 Koge. Koge. Bage. Bage. Vil have. Vil have. Tro. Tro. Købe. Købe. Løb. Løb. Hoppe. Hoppe. Dans. Dans. Spille. Spille. Fangst. Fangst. Syng. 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 Svømme. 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 Skære. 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 Tegne. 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 Rør ved. Rør ved. Rør ved. Rør ved. Skrig. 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 Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Takke. Takke.
Takke. Takke. Møde. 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 Vask. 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 Syn. Syn. Svømme. Svømme. Skære. Skære. Tegne. Tegne. Rør ved. Rør ved. Skrig. Skrig. Synes godt om. Synes godt om. Takke. Takke. Møde. Møde. Vask. Vask. Have på. Have på. Have på. Have på. Vær. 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 Flyve. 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 Vente. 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 Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Dø. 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 Bene. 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 Direkte. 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 Efter. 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 Igen. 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 Have på. Have på. Vær. Vær. Flyve.
flyve, vente, vente, hold op, hold op, dø, dø. Bene. Bene. Direkte. Direkte. Efter. Efter. Igen. Igen. Ved. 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 Ned. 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 Tidlig. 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 Nu. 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 Meget. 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 Hvornår? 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 Hvor? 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 Ved. Ved. Ned. Ned. Tidlig. Tidlig. Nu. Nu. Meget. Meget. Hvornår? Hvornår? Hvor? Hvor?
Lykkelig. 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 Pæn. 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 Kold. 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 Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Hid. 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 Varm. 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 Sød. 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 Stor. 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 Lille. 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 Ren. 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 Lykkelig. Lykkelig. Pæn. Pæn. Kold. Kold. Fedt nok. Fedt nok. Hid. Hid. Varm. Varm. Sød. Sød. Stor. Stor. Lille. Lille. Ren. Ren. Snavset. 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 Tør. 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 Våd. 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 Hurtig. Hurtig. Hurtig.
Hurtig. Langsom. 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 Godt. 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 Dårlig. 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 Hårdt. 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 Let. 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 Høj. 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 Snavset. Snavset. Tør. Tør. Våd. Våd. Hurtig. Hurtig. Langsom. Langsom. Godt. Godt. Dårlig. Dårlig. Hårdt. Hårdt. Let. Let. Høj. Høj. Lav. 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 Lang. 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 Kort. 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 Gammel. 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 Ung. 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 Færdig. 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 Rik. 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 Farve. Farve.
Farve. Farve. Grøn. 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 Rød. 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 Lav. Lav. Lang. Lang. Kort. Kort. Gammel. Gammel. Færdig. Færdig. Rik. Rik. Farve. Farve. Grøn. Grøn. Rød. Rød. Gul. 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 Sort. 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 Blå. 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 Dyr. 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 Delfin. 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 Elefant. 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 Ged. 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 Slange. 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 Bryst. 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 Gul. Gul. Sort. Sort. Blå.
blå, dyr, dyr, delfin, delfin, elefant, elefant. Slange, slange, bryst, bryst, skulder, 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 skulder. Tommelfinger, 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 to, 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 to. Tand, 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 mave, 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 mave. Knæ, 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 tilbage, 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 tilbage. Albu, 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 læge, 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 læge. Arme, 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 skulder, skulder, tommelfinger, tommelfinger. To, to, tand, tand, mave, mave, knæ, knæ. Tilbage, tilbage, albue, albue, læge, læge, arme, arme.
Zahnlee. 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 Lehrer. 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 Politimand. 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 Brandmand. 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 Familie. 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 For. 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 Mor. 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 Forældre. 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 Farfar. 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 Bedstemor. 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 Tandlæge. Tandlæge. Lærer. Lærer. Politimand. Politimand. Brandmand. Brandmand. Familie. Familie. For. For. Mor. Mor. Forældre. Forældre. Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Datter. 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 Søn. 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 Tante. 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 Onkel. Onkel. Onkel.
Onkel. Nevø. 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 Skoleforsyning. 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 Taske. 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 Blyant. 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 Lineal. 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 Penalhus. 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 Datter. Datter. Søn. Søn. Tante. Tante. Onkel. Onkel. Nevø. Nevø. Skoleforsyning. Skoleforsyning. Taske. Taske. Blyant. Blyant. Lineal. Lineal. Penalhus. Penalhus. Saks. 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 Lim. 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 Morgenmad. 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 Frokost. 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 Aftensmad. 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 Køkken. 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 Svinekød. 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 Peber. Peber.
Peber. Peber. Grøntsag. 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 Gaffel. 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 Saks. Saks. Lim. Lim. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. Køkken. Svinekød. Svinekød. Peber. Peber. Grøntsag. Grøntsag. Gaffel. Gaffel. Kniv. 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 Plade. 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 Tøj. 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 Kasket. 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 Jakke. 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 Bukser. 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 Sko. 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 Nederdel. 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 Sokker. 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 Skjorte. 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 Kniv. Kniv. Plade. Plade. Tøj.
tøj, kasket, kasket, jakke, jakke, bukser, bukser. Sko, sko, nederdel, nederdel, sokker, sokker, skjorte, skjorte. Sport, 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 cykel, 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 cykel. Fodbold, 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 fodbold. Undersøgelse, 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 undersøgelse. Ankomme, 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 ankomme. Afslut, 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 afslut. Punkt, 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 punkt. Underviser, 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 underviser. Lea, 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 Lea. Spørg, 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 spørg. Sport, sport, cykel, cykel, fodbold, fodbold, undersøgelse, undersøgelse. Ankomme, ankomme, afslut, afslut, punkt, punkt, underviser, underviser. Lea, Lea, spørg, spørg,
svar, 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 læs, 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 læs. Tale, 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 tale. Skrive, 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 skrive. Tænke, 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 tænke. Forstå, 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 forstå. Rose, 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 rose. Hvile, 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 hvile. Prøve, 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 prøve. Bro, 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 bro. Svar, svar. Læs, læs. Tale, tale. Skrive, skrive. Tænke, tænke, forstå, forstå, ros, ros, hvile, hvile. Prøve, prøve, bro, bro. Lavermad, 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 lavermad. Hukke, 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 hukke. Fylde, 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 fylde. Drikke, drikke, drikke,
drikke, spise, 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 brug for, brug for, brug for, brug for, tælle, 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 betale, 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 lave om, lave om, lave om, lave om, få, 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 laver mad, laver mad, hugge, hugge, fylde, fylde, drikke, drikke, spise, spise, brug for, brug for, tælle, tælle, betale, betale, lave om, lave om, få, få, låne, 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 sælge, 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 god fornøjelse, god fornøjelse, god fornøjelse, god fornøjelse, mailing, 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 inviter, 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 finde, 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 trække, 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 skubbe, skubbe,
Skubbe. Skubbe. Tage. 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 Pause. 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 Låne. Låne. Sælge. Sælge. God fornøjelse. God fornøjelse. Mailing. Mailing. Inviter. Inviter. Finde. Finde. Trække. Trække. Skubbe. Skubbe. Tage. Tage. Pause. Pause. Kontakt. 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 Tur. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Råbe. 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 Følge. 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 Undskyldning. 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 Bekymrer. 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 Kærlighed. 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 Had. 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 Smil. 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 Kontakt. Kontakt. Tur. Tur. Følge efter.
Følge efter. Råbe. Råbe. Følge. Følge. Undskyldning. Undskyldning. Bekymrer. Bekymrer. Kærlighed. Kærlighed. Had. Had. Smil. Smil. Grine. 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 Søn. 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 Kontroller. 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 Børste. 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 Køer. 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 Besøg. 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 Arbejde. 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 Dræbe. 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 Holde. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Grine. Grine. Søn. Søn. Kontroller. Kontroller. Børste. Børste. Køer. Køer. Besøg. Besøg. Arbejde. Arbejde. Dræbe. Dræbe. Holde. Holde. Gå glip af. Gå glip af.
Pluk. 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 Sitte. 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 Passer. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Post. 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 Sinde. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. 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 Efterår. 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 Blæse. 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 Pluk. Pluk. Sitte. Sitte. Passer. Passer. At vise. At vise. Post. Post. Sinde. Sinde. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. Bliv. Efterår. Efterår. Blæse. Blæse. Dyrke. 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 Brun. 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 Grå. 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 Lila. Lila. Lila.
Lilla. Følelse. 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 Vred. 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 Trist. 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 Undskyld. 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 Vær. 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 Blæsende. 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 Dyrke. Dyrke. Brun. Brun. Grå. Grå. Lilla. Lilla. Følelse. Følelse. Vred. Vred. Trist. Trist. Undskyld. Undskyld. Vær. Vær. Blæsende. Blæsende. Overskyet. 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 Sur. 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 Saltet. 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 Alene. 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 Smuk. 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 Grim. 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 Sulten. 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 Fuld. Fuld.
Fuld. Fuld. Dyrt. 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 Billig. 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 Overskyet. Overskyet. Sur. Sur. Saltet. Saltet. Alene. Alene. Smuk. Smuk. Grim. Grim. Sulten. Sulten. Fuld. Fuld. Dyrt. Dyrt. Billig. Billig. Fraværende. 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 Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Store. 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 Ret. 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 Vund. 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 Syg. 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 Lige. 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 Sikker. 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 Tørstig. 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 Tyk. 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 Fraværende. Fraværende. Til stede. Til stede. Store.
store ret ret rund rund sy sy lige lige sikker sikker tørstig tørstig tyk tyk svag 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 stærk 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 begge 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 et kors et kors et kors et kors rundom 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 baglæns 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 bag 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 måske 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 aldrig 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 tynd tynd svag svag stærk stærk begge begge et kors et kors rundom rundom baglæns baglæns bag bag måske måske aldrig aldrig